Jeg hedder Christian og arbejder på Øresundsbroen. Midt ude i Øresund er der lavet en menneskeskabt ø. Den er lavet i forbindelse med Øresundsforbindelsen. Den kører vi ud og kigger på. Vi står ude på West Island, en menneskeskabt ø. Tilbage i 99, hvor jeg startede herude, var der ikke et græsstrå, ikke en busk, ikke et dyr. Alt er kommet naturligt. Vi har over i den retning har vi Saltholm, som er et naturreservat. Fugle har fløjet herover og lagt en masse ting, såsom krabber, som de taber undervejs. I deres afføring ligger der en masse af frøene, som vi kan se er fordelt rundt på øen. En naturlig produktion, kan man sige. Stenene er kommet op fra stenbrud i Sverige. Sand og alt det, som vi står ovenpå, er pumpet op fra Øresund i den udgravning, hvor tunnelen skulle være i. Der er lavet en holder rundt om for at holde alt på plads i jern, som er blevet banket ned af nogle store maskiner. Det er jo snart 20 år siden, at alt det startede og blev færdigt.